Hej, i dag åbner jeg min Pokémon-kort, og jeg har sådan en her æske, som jeg har tænkt mig at åbne, og så må vi se, hvad jeg får. Vi starter med en Rillaboom. Se, det er en Rillaboom. Undskyld, hvis jeg læser det forkert, men sådan gør jeg det bare. Og så har vi en online gamecode. Det er vi ikke interesseret i. Nu kommer vi til pakkerne. Vi starter med en Sword Shield. Så skal vi se. Vi starter med den her. Nu skal vi se, hvad jeg får. Det må da bare satse på, at jeg får noget godt. Jeg synes, det er svært at få en jobbe. Jeg skal lige... Kortene er der, så jeg skal... Jeg ved godt, at jeg er lidt langsom, men noget må man da gøre for at åbne sin kort. Så har vi jo åbnet den første. Vi starter med en Clydeodol. Energi. Og så en blad energi. Så har vi en Rareboat. Rare Candy. Lumberry. Blybug. Golden. Yimper. Server Oppy, Drop Your Torch, Shoplow. Det var det på den første pakke. Nu når vi til en... Så har vi en Sword Shield igen. En Sword and Shield igen. Der skulle gerne være lidt okay. To, tre, fire, fem. Det må se. Vi starter godt ud. Vi starter med en Toxic Croak, en Energy, Wilhelmindon, Eldegoss, Air Balloon, Gossruin, Siri Cobra, Jumba igen, Krabby, Poofant, Rare Candy, og du det. Men den her, den er shiny. Jeg får en shiny. I kan godt se, når man ryster, så får man en shiny. Sådan kan man se, den shiny. Den lægger vi vist lige i bunken her. Indtil videre, det er den her, den mest rare, vi har fået. Og så selvfølgelig den her, som vi har fået i æsken. Nu når vi til en Stream Surface. Jeg tror, det er en af de nye lejre. Nå, nu må vi se. Så går vi her.
4, 5, og så tager jeg lige en 6. Vi starter ud med en lidt lave. Endnu en shiny. Transform, stage 1. Den tror jeg faktisk, jeg har. Så en bitch har Grady Dice. Udviklingen. Parasite. Nice. Repost Dash. Mewch. Hoppy. Nose Pash. Neutral. Vente. Vi har en pakke tilbage. En pakke. Og så har vi... Den her, den er... Så har vi en shiny her, tror jeg. Ja, har vi måske... Her har vi en lille shiny. Den er rare. Så har vi den her. Den er også rare. Nu når vi til den allersidste. En Sun Moon Lost Trail Noster. Det her er den allersidste. Vi ønsker held, held og held. Vi ønsker gerne held. 1, 2, 3, 4... Vi starter med en Energy, så... En Forest Blast. Størst, den er god. Og en Fever. Så har vi en... Kalsløn. En Lampet. Sableye Eye. Tengilla. Ninkatter. Genie. Mars. Shield. Varenye. Energy. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Det kan godt være, at den her kort blev lidt kort. Men her vil jeg de mest rare på. Vi har fået en Tangrowth, en Toxic Croak, en Willowbomb, Big Harp og en Forest Trees. Nu vil jeg sige tak og hej hej!